Palmesøndag den 29. marts er der igen forårsauktion for klassiske biler i Randers hos Kampen Auktioner. Sidste år var forårsauktionen en kæmpe succes. Over 80 biler og fuldt hus af gæster. Nu står jeg her i en samling, hvor ejeren af samlingen har besluttet sig for at sætte en stor del af bilerne til salg. Og det, der er spændende ved den her samling, er, at den er meget bred. Der er biler fra mange forskellige perioder, vogntyper, nationaliteter, og lad os lige se på, hvad det er for nogle. Der er meget farverige biler. Der er tyske biler. Der er italienske biler. Der er førkrigsbiler. Der er biler med masser af krom. Der er biler med masser af træ. Der er V8'ere. Der er klaplygter. Der er britiske biler. Der er powerbuler. Der er amerikanske biler. Der er kølerfigurer. Der er kupéer. Der er lædersæder. Der er youngtimere. Der er totonede lakeringer. Der er biler med masser af historie. Noget af det virkelig spændende ved samlingen her er, at ejeren har ikke endelig besluttet sig for, hvilke af bilerne det er, han sætter til salg på auktionen Palmesøndag den 29. marts. Det kan du følge med i på kampenauktioner.dk.